og velkommen til den her video. I dag skal jeg til stævne på Lillegro. Jeg sidder med mit stævnetøj her og underlag. Det hele er klar. Jeg har skrevet LC1 og skal tage det spring til sidst. Undskyld for det her lys, men vi er på vej nu. Vi er der 10 minutter kvarteragtigt. Så ja, og lige om lidt der får I bare en video af mit stævne. Enten bliver det små klip, hvor der lige sådan cutter lidt, eller så bliver det en lang video af hele stævnet, hvor jeg laver voice over indover. Så ja, vi er på vej deroppe lige nu. Så nu er vi kommet. Jeg er kommet op til Lillegro nu. Jeg har lige givet en hendes boks her. Hun står lige og spiser hendes bund. Det ved ikke så godt. Hun skal sættes op om så 10-20 minutter. Så jeg står bare lige inde ved hende lige nu. Hun er rigtig, rigtig fin. Så ja. Jeg har også stævnetøj på. Herovre ligger mit fine, nye, hvide underlag. Ikke mit, min søsters. Og mine tøjler her. Og min pisk her, som jeg skal bruge til stævne. Og jeg ved ikke, om jeg har sagt det, men jeg har skrevet LC1. Lillegro. Hej. Hej. Og voice-over lige vi her. Jeg vil snakke over mit stævneprogram nu, LC1. Jeg starter bare med at skridt op midterlinjen, sætte i 30 x, og jeg filmer så ikke lige det. Jeg kommer ned, sætter i skridt åbenbart, fordi det vil Lillegro gerne lige. Jeg sætter så i 30 igen, laver en skråt igennem med letridning, hvor jeg så rider en nedstødning igennem mit program, men letridning i skråt igennem, ellers bare nedstødning. Og sorry, men ikke særlig godt kan se mig her. Den cutter sådan mit hoved af nærmest hele tiden, og det er ikke meningen. Men jeg kommer ned til A og skal lave en 20 meter volte i 30 nedstødning, dernede selvfølgelig. Og så ja, nede ved A skal jeg sætte galop igen, men jeg kommer til at sætte galop meget tidligt, så ja. Så det var lidt. Men jeg synes, det var en rigtig fin galopvolte. Hun satte lige i 30k eller sådan noget, og det var ikke lige meningen. Hun skulle sætte i 30 ved A, men jeg synes, at det var rigtig fint. Det er lidt svært at komme nedstødning på en, efter man har galopperet. Men det gik rigtig fint. Man får ikke præmier eller procent og sådan noget her, så jeg vil bare snakke over det. Så ja, jeg har reddet ned i langsiden i 30 nedsidning. Hernede ved C skal jeg sætte i skridt og ride i en skridt. 20 meter volte for OK lange tøjler. Fremadgående skridt, så det gør jeg. Så ja. Den bliver ret lige her hen over midten, synes jeg. Det er som om, at hun ikke er så vild med det der med at lave 20 meter volter. Og grund til, at hendes tunge strækker ud, det er fordi, hun har ikke fortsætter. Så ja, hun kan ikke holde sin tunge op. Men her nede ved C hjørnet skal jeg sætte i 30 nedstødning igen. Ja, som jeg så gør. Og så skal jeg, skrive en skråt igennem. Fra H til F i letredning. Og det synes jeg blev rigtig fint. Hun var rigtig, rigtig dygtig. Jeg kom lige til at sætte mig op i en forkert letredning til at starte med. Men, så jeg sætter egentlig bare i nedstødning nu. Her, det er F. Og så skal jeg ride en 20 meter volte. Så hernede A, så ja. Når jeg kommer ned til A igen, skal jeg egentlig bare lave en galop 20 meter volte på hendes dårlige volte. Så jeg synes, anspringet var rigtig fint, men hun sætter ned i 30 sådan 2 gange. Så det var ikke lige det bedste. Men det var fint nok. Jeg er i hvert fald virkelig stolt over Lillegro. Ja. Så ja, kommer der noget bombetrav igen, og så skal jeg bare gå en slange i gang på 2 bord her. Så det gør jeg. Det går ret fint.
Og hernede ved E, lidt efter E, skal jeg ride sådan en halv volte ind på midten. Så skal jeg travle lidt op ad midterlinjen, og sætte skridt og bøje på dømmeren, som der ikke lige er, men den bliver også rigtig, rigtig fint. Jeg er rigtig, rigtig stolt. Ja, det var egentlig bare mit program, så det tager bare det. Vi ses fra Voice over Olivia. Jeg er lidt ude for i det her møgblæsende regnvejr. Men jeg vil bare lige sige, at jeg er færdig med at ride, og det gik pisse godt. Hun var så sød, og jeg har lige fået en video, og det gik bare pisse godt. Jeg elskede det. Jeg lavede lige en fejl i starten, men ellers så var det bare pisse godt. Jeg elskede hende bare virkelig til det her stævne. Altså, det var i hvert fald mit yndlingsstævne og sådan noget. Så jeg elsker det. Jeg har stadig mit tøj på. Og jeg skal hjem om en halv time eller sådan noget. Jeg fik ikke lige filmet sådan, når jeg skulle sadle op eller sådan sadle af, men vi havde lidt travlt, så men ja, det gjorde jeg i hvert fald. Så jeg er lige gået på stillen, for jeg lige skal sige farvel til min musiker her. Du var så dygtig i dag, seriøst. Det gik så godt. Jeg elsker dig. Hej. Så. Så sød. Ja, du er. Ja, du er. Jeg er på vej hjem, fordi jeg er færdig med stævnen nu. Og jeg skal i Horsens nu. Så kan jeg bare slutte den her stævnevlog. Vi ses i min næste video.